Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. I dag er det som sagt mandag, og Malle er blevet rask igen. Hun er i skole, så det er jo dejligt, at begge piger er i skole igen, og Malle er blevet rask. Det er som sagt den 7. december, og jeg synes den første uge af december er fløj afsted. Jeg prøver engang om lige at stoppe op og nævne mig selv i armen og lige huske på at nyde the moment. Fordi dagene i december kommer til at flyve afsted, så nogle gange skal man lige stoppe op og lige nyde der, hvor man nu er. Men vi skal have julekalender, og så når jeg har åbnet alle mine julekalender, så skal vi over juletræet, hvor jeg har været så sød ved mig selv og købe nogle julegaver til mig selv. Og Thomas han griner, fordi posten kommer her hver dag stort set. Han kender snart samtlige postbud, og jeg er rigtig, rigtig god til at købe julegaver til mig selv, selvom det ikke er juleaften endnu. Og man skal huske at forkende sig selv. Og det sjove er, at en af pakkerne har jeg fuldstændig glemt. Jeg aner ikke, hvad der er i den pakke. Så den store ved jeg godt, hvad der er i, og det glæder mig til at vise jer. Men den lille, eller ikke lille, men mindre pakke ved jeg ikke. Så det åbner vi, efter vi har åbnet julekalender. Så vi starter lige med julekalender. Og vi starter med min hyggelige kalender for glitter her. Sådan en tror jeg, at jeg må købe til min mor til næste år. Jeg synes, den er så god og fin. Og ja, det tror jeg faktisk også, min mor vil blive glad for. Prøv at se, hvor mørkt det er i vejret. Klokken den er snart 14.30, og det har været så mørkt næsten, siden vi stod op. Jeg tror, vi har alle lys tændt i hele huset. Nej, det er ikke jeres julekalender nu. Nej, det er det altså ikke. Nu er det lige mor. Og i dag er det jo som sagt den 7. Skal vi lige finde 7-tal? Der. Og Sofia er med. Så er hun altså meget hurtigere, end jeg er til om julekalender. Hun flår bare lågen op. Jeg tror, det er nogle øreringe. Ej, hvor fint. Jeg har heller ingen øreringe i dag. Ej, nogle hjerteøreringe. Jeg må altså virkelig sige, at jeg er overrasket over den her julekalender, jeg kun gav 300 kroner for. Og stort set alt, hvad der har været i den her julekalender, har jeg kunne bruge. Øreringe, halskæder, spænder, og det er virkelig sådan nogle elegante ting deri. Ej, jeg prøver lige at tage dem på. Nu skal I bare se, nu fik jeg hjerteøringene i. Ej, jeg synes, de er så flotte. Dem er jeg altså rigtig glad for. Jeg stod lige i morges og tænkte, ej, jeg mangler lige nogle enkle øreringe, jeg lige kunne tage på. Og jeg kunne ikke lige overskue og lige rydde rundt i smykkeskrinet, og så kommer de her. Åh, en god julekalender. Nå, men jeg kan jo kun takke mig selv, for det var mig selv, der har købt den til mig selv. Nå, nu skal det ikke lyde som om, jeg kun shopper til mig selv. Jeg er altså rigtig god til at give andre gaver også, vil jeg lige skynde mig at sige. Nå, vi går videre til skrabbejulekalender. Måske vinder jeg millionen, så jeg kan forkæmpe mig selv endnu mere. Og alle dem, jeg holder af, og alle dem, som har brug for at blive forkælet. Så går vi i gang med denne her. Sanne, ja, 7. Der var nummer 7. Så er det bare mere skrabe her. Sofia har spurgt, om hun ikke må skrabe sådan, så jeg har sagt, nej, vi gemmer det til hyggehjørnet. Vi er millionærer, så kan alle jo følge med. Det er jo spændende. Hvad står der her? Trumme. Det tror jeg altså ikke, jeg har haft før. Må jeg se her. Trumme. 1000 kroner ved trumme. Nej, den har vi ikke haft før. Vi sætter lige kryds ved trumme her. Fordi hvis ikke man sætter krydset, så kan man overhovedet ikke huske. Så. Ej, hvor har jeg altså mange af de der julemænd til 50.000. Håber, der kommer flere af dem. Så tager vi lige den næste her. Jeg har 4 af de her skrabekalender jo. Nummer 7. Prøver vi lige at se her. Det her, det er et rapsdyr, tror jeg. Ja. Jeg tror ikke, jeg har haft rapsdyr. Har det før? Rapsdyr, det er det op. Nej, det giver altså 5.000 for et rapsdyr, kan jeg se. Nå, men det har vi ikke lige haft før. Sætter vi lige kryds. Jeg håber, at kundene de bliver uvenner. De står og håber på, at snart vi skal åbne deres julekalender. Så. Og det var mit men, ikke også? Jo. Sådan, tager vi nummer 3 her. Og det var også min. Nej, Carla Milla, vi skal nok komme til jeres julekalender. Ej, nu er det lige mor først. Kunne ikke lige... Det er som om, man har små børn hjemme. Eller også leger de bare. Nogle gange, så kan jeg ikke finde om hundene leger, eller...
De slås lidt, eller hvad? Julemand. Ej, den er god. Julemand, den er god. 50.000. Der har jeg tre i forvejen. Det var godt. Jeg har faktisk, mener jeg måske også, mange med juletræer. Sådan. Så er vi en tilbage. Så. Nummer 7 her. Spændende er det altså. Prøver vi lige at se, hvad det her er. En misselte, tror jeg. Ja. Så prøver vi lige at se at vende om her. Har jeg nogle af dem? Til 200 kroner for misselteen. Jeg har en, kan jeg se. Så kommer der lige en til. Super. Spændende. Så går vi videre til Sofias julekalender, hun har givet os. Og så bagefter bliver det hundebassernes. Nummer 7. Du skal lige se, om jeg kan finde et 7-tal her. Jeg glæder mig også til, at jeg skal nå åbne mine gaver. Jeg skal bare lige finde nummer 7. Der. Nå, er hun sød. Prøver vi lige at gøre sådan. Nej, en julemand. Måske er det et tegn på, at jeg får julemand til 50.000 i skrabkalenderen. Hvem ved, men hun er i hvert fald god til at tegne. Det var dem, og nu går vi ned til hundebasserne og forkæler dem med deres julekalender. Og så skal I bare se, så skal jeg over og åbne min julegave bagefter. Og den ene kan jo som sagt ikke huske, hvad det er, så typisk mig. Så. Ja. Og Sofia har stadigvæk hængt en ekstra julesok op ved pejsen i håbet om, at næsten kommer med lidt mere til hende, tror jeg. Nå, så er det jer to, det handler om. Hvad? Skal vi åbne nummer 7 i dag? Hvad? Er det den 7. december i dag? Det er det. Ja, ikke? Og Malle er 4 i skole. Ja, ikke? Så er I hjemme med mor og far? Ja. Glæder jeg? Ja, det tror jeg. Tror næsten ikke, jeg kan vente. Prøv lige at finde nummer 7. Der er ikke så nemt med den her julekalender. Ja, Carla. Hvor nummer 7? Hjælp mig med at finde nummer 7 her. Åh, oh, der var nummer 7. Jeg har lige taget en ekstra godbid med ind, fordi jeg ved jo ikke, om der kun er en eller to i. Det er alt rolig, skat. Der var mange i. Så havde jeg ikke behøvet at tage en ekstra. Så tager du lige den der, så er jeg lige for ro til at åbne den. Tag lige den her, skat. Så. Så får jeg lige ro. Kom, Carla. Kom, Carla. Du skal ikke blive bange, Carla. Prøv at se, hvad der var i nummer 7. Prøv lige at se. Wow. Hvad var det, der var i nummer 7? Hvad? Wow, der var mange gode bidder til jer. Yeah. Det er fordi, det er jul, ikke? Det skal forkæles. Ej, der var mange, Mila. Mila, hun sluger det jo som en labrador. Carla, hun skal nogle gange være heldig, hvis hun når at få noget. Carla, hun har også lidt dårlige tænder. Og hende her, Mila, hun simpelthen sluger tingene. Carla kan ikke helt følge med. Skal du hen, Carla? Så, hvor giver der? Hvor giver der, skat? Ja. Hvor giver der? Hvor giver der? Hvad lidt? Så. Skal lige det låg op igen. Sådan. Ja, hvad det? Hvad det? Hvad det? Ja. Så må det være Carlas tur. Værsgo, Carla. Ja, jeg tager lige de sidste op. De er næsten ikke til at få op. Mille. Tror du ikke, jeg skal gøre det der? Så. Nu skal Carla over se. Nu er der en tilbage til hver. Så er det slut. Der er en til dig, skat. Ikke fordi du spiser det hele. Og så er det lige til Carla, kan jeg se. Nej, så er den tør. Til slut. Og inden vi går over og åbner mine gaver, har Thomas mindet mig om, og jeg skal selvfølgelig huske at tjekke vores evighedsjulekalender, og jeg er sikker på, at han har lagt en seddel til mig. Jeg når aldrig at komme ham i forkøbet. Det er spændende, vi skulle skiftes til at lægge noget til hinanden hver dag i hele december, men lad os gå og se, hvad han har lagt. 7. december. En seddel. Hvad står der, mon? Der står glædelig jul, 7. december.
Julen er en magisk tid, vi mødtes i den fantastiske julemåned. Jeg elsker virkelig den her tid sammen med dig, kys din mand. Nå, i lige måde. Så sødt. Men nu skal I se det vildeste. Jeg skal til at åbne de her to store julegaver, jeg har købt til mig selv. Nu håber jeg ikke, det ene er en julegave, fordi det ene kan jeg simpelthen ikke huske, hvad er. Men det får vi at se. Nu går jeg i gang med at åbne. Og her er de to kasser, der er kommet, hvor Thomas sagde, hvad pokker er det, du har købt? Fordi at den første kan jeg slet ikke huske, hvad er. Der står Vita et eller andet på. Og den anden, den ved jeg godt, hvad er. Og det skal I se lige nu. Og jeg er faktisk rigtig glad for, at den er kommet, så jeg altså venter lige med den her, jeg ikke ved, hvad er. Og så er der denne her. Jeg har simpelthen købt en elpejs, da jeg fandt ud af, at den anden elpejs hernede ikke gav varme. Den hernede, den giver kun lys. Den gav altså også kun 200 kroner for. Og jeg synes, den er så fin. Den kører bare på strøm. Så står den sådan her inde i vores pejs hele tiden. Men den giver ikke varme. Men den er så fin for 200 kroner med det der lys. Man ser den faktisk bedre, hvis Sofie ikke lige har lagt sin julestrømpe der. Men hvad hedder det? Ja, så købte jeg en ny, som er kommet i dag. Og der er varme på. Der skulle være både ild og varme, altså kunstig del, ikke? Så lad os lige åbne denne her. Nå, så var jeg i gang. Men nu er jeg i gang med at åbne denne her store ind, og nu er jeg lige kaldt på Thomas. Han skal da også se, hvad jeg får i julegave. Nej, får du julegave? Det er da ikke jul. Du ved ja, du kender snart posten. Jeg kender posten, ja. Og tak for, tak for dit kærlighedsbrev. Ej, du ligner Jude Law som ung med de krøller. Nej, tak. Ej, hvad ser du godt ud? Tror jeg. Nå, man skal, jeg tænker, om du kan hjælpe mig med at løfte den her op. Ja. Det er jo en elpejs, jeg har købt. Ja, jeg ved godt, hvad du snakker om. Det var fordi, den anden giver jo ikke varme. Nej, det var ret i. Og jeg havde jo en på et tidspunkt, jeg ellers havde fået, tror jeg, eller købt. Nej, jeg har nok fået en engang. Ja. Men den brugte vi ikke. Og så gav jeg den faktisk, tror jeg, til Nadja. Ja. Og så fik jeg alligevel lyst til at have en elpejs. Ja. Så nu har jeg købt en ny. Sådan kan du. Skal jeg hjælpe dig med at holde på kassen? Jeg tænker, den hænger sammen. Og der håber jeg, ikke den falder ned. Det gør den. Så. Spændende. Ja, ja. Det er jo bare sådan en lille mini en. Ja. Den skulle være så fin. Og så tænker jeg på at fjerne hundekurven bagved, så man kunne sidde her og se det, når man sidder her i sofaafdelingen. Ja. Jeg tror lige, jeg fjerner hundekurven. Jeg har lovet Thomas en kop kaffe, mens han lige putter nogle skruer. Det er nogle ben, der skal på. Så når lige ved at have en skruetrækker, så lover jeg, at det bliver en fin lille hvid elpejs. Så den skal vi op ved siden af fjernsynet, så kan vi sidde og se flammerne og få lidt varme, hvis det bliver koldt. Det er virkelig mørkt udenfor, Thomas. Ja, helt vildt. Ikke? Det er eftermiddag, og det er så mørkt. Det er noget andet end i går, ikke? Jo. Jeg synes også, det er sådan en mørk tid, vi går i møde med alt det her corona og alle de her restriktioner. Og selvfølgelig skal man passe på at redde menneskeliv, og jeg forstår det 100%. Men derfor er det stadigvæk en rigtig hård tid for os alle sammen, og derfor synes jeg også, det er vigtigt, at man forkæler sig selv og sin nærmeste i den her tid, fordi det er en mørk tid, vi går igennem, og jeg har også lige bestilt en ekstra gave til mine forældre, som jeg skrev i går til mine forældre. Der kommer en lille ekstra gave til jer ind ad døren her i den her uge, og de er så taknemmelige. Og jeg kunne give mine forældre the whole world. Altså, der er ikke noget, jeg ikke vil give dem. Fordi jeg også ved, at lige pludselig så er de her ikke mere en dag. Jeg ved godt, vi alle sammen skal dø. Men altså, man tænker jo på, at ens forældre er ældre, ikke også? Og man skal virkelig være taknemmelig for, at man har dem hver dag. Så derfor, så selvom jeg giver mig selv julegaver, så tænker jeg også på andre og vil rigtig gerne give. Fordi, ja, det er bare så vigtigt, hvis man kan forkæle nogen, man gør det. Og Thomas har faktisk også foreslået noget, vi skal gøre. Jeg vender lige kameraet. Nå, skat, fik du samlet den? Nå, en sød lille pejs. Det ligner faktisk den, vi gav Nadia i sort. Ja. Ej, prøv at tænde den. Ja. Ej, jeg kan godt lide den i hvid. Ej. Sådan her. Ja. Og så kan vi få varme på. Man kan tænde herom. Og så kan man skrue op her. Ej, det var fordi, jeg savnede en med varme. Ej, det kan jeg mærke. Ja. Ej, Mila. Det giver så godt varme. Så står en og to. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være. Jeg får det varme. Det er med sådan en sauna lige nu. Ja. Ej, den giver godt med varme, men det der med, hvis man kommer ind efter at have været ude i sneen, ikke? Eller frostvejr, så er det altså dejligt. Meget hurtig varme. Hold da op. Ej, hvor er jeg glad for den. Var det ikke en god gave, jeg gav mig selv? Jo, det var en god gave, du fik. Nå,
apropos gaver, hvis du lige slukker, skat. Ja. Du vil fortælle noget. Og Thomas, du vil så gerne fortælle det. Noget. Ja, jamen det er hvis ikke, jeg tænker, det er jo ikke alle familier, der måske har råd til at købe gaver til sig selv hele tiden. Eller til deres børn. Nej. Så derfor synes jeg jo, det er godt, at der findes sådan noget som dansk folkehjælp. Altså ja. Julehjælp til familier, som ikke har så meget. Ja, helt sikkert. Det synes jeg er en god idé at støtte, og det skal vi da også gøre. Det har vi også snakket om, at vi vil donere nogle penge. Ja. Og hvis andre har lyst til at donere nogle penge, så kan man gøre det på sms. Ja, det kan man. Og mobile overførsel. Jeg kan ikke huske, hvad hedder det, at man kan... Det hedder Dansk Folkehjælp. Ja. Altså julehjælp. Ja. Så det kan man jo google. Så kan man finde nummeret, hvor man synes kan synes jeg helt sikkert også, vi skal gøre. Man skal også huske at give i den her tid, og det er rigtig vigtigt. Det er det handler om. Det handler jo om at give kærlighed, ikke? Lige nøjagtigt. Så. Det handler jo ikke kun om gaver og materielle ting, selvom Nej. At jeg elsker gaver. Men jeg elsker lige så meget at give gaver. Det ja. Må du indrømme. Ja, det gør du. Ja, det er en meget gavmild person, ikke? Det lyder bare som om, jeg selv hver dag. Ej, og jeg har virkelig også fokus på sådan noget med at hjælpe andre børn. Og altså, jeg er helt sikker, skal vi donere nogle penge. Og jeg synes også, at når nu vi bliver rigtig rige en dag, og så havde jeg faktisk drømt om, at vi fik et kæmpe hus med en kæmpe mark, ja. Hvor man faktisk kunne lave sådan et... Alle kunne komme ind og sætte en bod op. Ja. Så man lavede sådan et julemarked. Og så lad os sige, at det koster 50 kroner per entré per familie. Ja, det er en god idé. Og så kunne noget af det overskud gå til børn, der har mistet en forældre, ja. Børn, der var ramt med cancer, børn, der har en måske en diagnose og har det svært. Altså, man kunne ramme rigtig mange steder og hjælpe børn, fordi der er noget, jeg brænder for. Så er det faktisk at hjælpe børn. Ja. Jeg vil rigtig gerne være ambassadør for et eller andet. Red Barnet eller... Og alt sådan noget har jeg faktisk også fokus på, når vi går ind i 2021. Jeg har stadig fokus, men jeg har tænkt mig at udrette noget ja, i 2021. Det er en god idé, synes jeg. Det er rigtig. Det er en god gerning. Helt sikkert. Nå, skat, ja. Nu vil jeg i gang med alt det med gaver, ikke også? Så ja. Er der jo endnu en gave dernede. En kasse mere, og jeg ja. Aner seriøst ikke, hvad der er i. Jeg aner ikke, hvad der er i. Vita XL. Hvad kan det være? Jamen, jeg ved det. De har jo alt muligt forskelligt. Jamen, jeg handler da ikke på sådan nogle sider med Vita. Jo, vi har da købt... Sofia fik en elbil engang fra Vita XL. Kender du det? Min hjerne kan slet ikke huske det. Jeg har ingen anelse. Så tænk, hvis det er en julegave, vi åbner. Du er sikker på, at det er en af dine gaver? Er det ikke en af mine? Det er 100. Fordi alle dine gaver er ikke kommet Nej, endnu? Nej, jeg har bestilt fra ProShop, så det er ikke derfra. Nå, jeg prøver at åbne den. Ja, spændende. Jeg glæder mig. Og I skal da lige se, jeg har sat de her nødknækkerfigurer heroppe. Jeg synes, de er så fine. Så kan de stå der og hygge sig ovenpå. Den nye fine pejs, og hundebasserne sidder der og kan nyde varmen. Nå, nu åbner vi den her, og jeg er jo lige så spændt som dig, Thomas. Ja. Den er, jeg ved sådan ikke. Tung. Vil du åbne den, så optager jeg dig? Ja, den er ikke. Nej, jeg, den er ikke så tung. Jeg aner simpelthen ikke, hvad der er i. Nej, det er der ikke. Det er lidt spændende, hva'? Så bliver der der Thomas hyggejørn, hva'? Ja, så vil jeg sidde og slappe lidt af imens. Ja. Jeg er god til at sætte min mand i arbejde. Det siger han altså rigtig tit. Ja, det er du. Nu kender du det, Thomas, min hjerne ved. Og jeg kan slet ikke huske, at jeg har fået noget på mail. Men jeg har lige streget vores adresse ud, så det er altså til os. Ja, ja. Ej, shit! Skøn dig at lukke den igen! Det er Michelles altanbord. Jeg købte hende i julegave. Hun ønskede sig et altanbord. Jamen, så var det ikke gaver til os. Til altan. Nej, skynd dig. Vi håber ikke, Michelle ser videoen. Uha, nu kom jeg i tanke om det. Ja, okay. Vi giver den noget tape. Ja, vi giver noget tape. Det er typisk mig. Nå, det må være alt for hyggehjørne her i dag. Ej, hvor sjovt, jeg går i gang med at åbne Michelles julegave. Nå, hun ser forhåbentlig ikke videoen. Det tror jeg slet ikke, vores voksne børn har tid til. Men tusind tak, fordi I så med på den her video. Pas rigtig godt på jer selv derude. Og have en rigtig dejlig mandag. Tak fordi I så med. Husk at abonnere og trykke på klokken. Og så skal jeg nok lave mange flere videoer til jer. Forhåbentlig ses vi i hvert fald igen i morgen.